Jamen, vi har lavet en bæredygtighedsrapport, fordi vi jo rigtig gerne vil være med til at gøre noget godt for klimaet. Og vi har i vores forretning efterhånden fået et ret stort aftryk, særligt i vores scope 3. Den største aha-oplevelse ved at lave en bæredygtighedsrapport for os har helt klart været, hvor mange forskellige måder man kan gribe det her an på. Der er virksomheder, der måler bæredygtighed på mange forskellige måder, og kunne finde ud af, hvad der ligesom er det rigtige for os, og hvordan vi skal lave vores baseline. Det har været en ret stor aha-oplevelse. Det, som var smart ved at bruge Valifys platform, det var, at vi jo fik en rapport, vi kunne læne os op af. Og vi blev klar over, at andre virksomheder ville bruge den samme rapport, så det ville være nemt at kunne sammenligne efterfølgende. Så det har gjort, at vi har været trygge ved at bruge den. Vi vil bruge rapporten fremadrettet på flere forskellige måder. Vi kommer til og har faktisk allerede lagt den op, så den er offentligt tilgængelig og vil være udgangspunktet fra vores baseline i forhold til de ting, vi selv måler på, og det vi vil begynde at kigge på over for vores leverandører i vores værdikæde. Det har givet os anledning til nye initiativer i virksomheden på flere forskellige måder. Udover at vi selv har haft et stort fokus på CO2 og har en strategi om i 2030 at halvere CO2-udslippet på en frokostordning, så har vi ved at involvere medarbejdere fået blik for, både i forhold til Scope 1, at der er mange forskellige områder at arbejde på, og det er ligesom blevet en større del, vi taler om internt, så hele vores produktudvikling og videre innovative arbejde er blevet koblet meget mere sammen med vores ambitioner på det bæredygtige område.